er han? Dagligvarerne, han er måske ovenpå. Hvad? Hansen, du kan hilse ham og sige, at nu kan det være nok. Jeg vil ikke finde mig mere. Først så brænder han mig af, så hugger han drengens sparepenge. Og så lader han barnet stå udenfor på gaden, mens han mænger sig med de kællinger. Barnet, vil du ikke? Nej, jeg vil ikke. Du kan hilse ham og sige, at nu tager jeg